Mm-hmm. Jasmin! Hvad laver du? Lighter? Gjorde den det? Hvorfor går du hernede? Kan du sige hej til kameraet? Hej. Filmer du mig? Mm. Jeg har næsten en hel pose. Må jeg gerne lægge det her på Facebook? Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg synes, det er en god idé. Folk skal ikke få et dårligt indtryk af mig. men en ting, jeg kan lige sige til kameraet på, kom tættere på. Ja. Ha. Vi får bacon og æg. Du og måske gør. endda pølser til morgenmad med ketchup. Hallo? Helt gratis. Så hvad siger I til det? Der er jo ikke nogen, der opdager mig andet end hele Facebook, der så skal se det her. Værsgo, du må gerne lægge det på Facebook.